vil byde jer velkommen. Og vi vil præsentere os selv. Vi er To Ting Tak. Vi kommer helt tilbage fra 1300-tallet. Præcis. Og vi er rigtig forpustet, fordi vi har løbet hele vejen på Bornholms Middelaldercenter. Ja, og så skulle vi også skynde os at få noget mad, så hvis der sker noget uheld, så er det ikke med vilje. Nej. Men før vi begynder, så er der tre meget, meget vigtige regler. Tre regler. Den første regel, det er, hvis der sker noget her på scenen, som er så smukt, så yndigt, så simpelthen fantastisk, at I kunne lade være med at tage hænder op i luften. Det sker med publikum. Og alle sammen smider fast hænder i vejret. Ja, så var det så, at I klappede dem sammen. Og det skete igen, og igen, og igen. Den anden regel, mine damer og herrer, er en spændingsregel. Tænk, hvis vi nu her på scenen lavede en 15-mand-høj. Og den sidste mand står og vakler, kan ikke rigtig få balance. Så bliver det meget, meget spændende. Så spændende, jeg måske er lige ved at tisse i bukserne. Så bliver I nødt til at tage jeres reneste fingre op i luften. Hvad sker der også nu? Op med fingeren. Så laver I kysmål. Så er det frem på sidemarkeren. Så fingeren ned til munden og siger... En trommevirvel, mine damer og herrer. Den tredje regel. Den er vi ikke så glade for. Det er, hvis vi her på scenen mildt sagt laver noget værre. Hvis vi nu er oppe i den her 15 mand høj, og den øverste sted stod og bare gider være i gang med regel nummer 2 og det hele, og så faldt den øverst ned. Og den var blød, og hjertet med at sidde indvoldet, og hans aften smadret ud i hovedet på jer. Og det vil publikum ikke have, og derfor bliver publikum rigtig sure. Det skete også, så nu er I blevet rigtig sure. Very angry. Et er det ikke rigtig, skal være sure. Alle sammen. Så tog I en stor knyt op i luften. Og I tog en tommelfinger op. Og I vendte nedad. Og I sagde det er jeg rigtig dårlig til. Det var heller ikke noget, jeg har brug for her. Det var bare, hvis jeg skulle møde nogle andre gøjler et helt andet sted. Men nu hvor I publikum er godt varme, så skal vi altså også varmes lidt op. Og det vil vi gøre med noget akrobatik. Hey, lidt over. Og her.
60. Ja, Ja, det gør på du. den måde. Ja, selvfølgelig. Siger du, jeg har ulækre fødder? Ja. Og fugl med passager. Det var da virkelig spændende. Den er faktisk ret farlig, den her. Mega farlig. It's very, very dangerous. Den er lidt ny. Tak, Gav. Hej. Så skal vi sige godt varme, vi ikke? Vi er mega varme, og publikum er også varme. Og så var det nu. Jeg må gerne klappe, hvis det er det, jeg har brug for. Ja, jeg kunne godt mærke det. Jeg havde brug for at klappe. Nu kommer vi videre fra klapningen. Nej, mit bælle bliver taget fra mig. Det er der ikke nogen, der ser. Så skulle vi spørge publikum, om I kunne tænke jer at høre en historie. Ej, det var mega dårligt. Jeg vil prøve lige en gang til. En gang til. Ja. Kunne publikum tænke sig at høre en historie? Så vil vi gerne fortælle jer en. Og den her historie, den handler om en ridder. Denne ridder, han var smuk og stærk, og der må gerne klappes igen, hvis det er det, jeg har brug for. Og ridderen, han havde sådan et morgenritual, han gjorde hver morgen, når han stod op, udover at strække sig. Så gik han hen til sin kommode, tog et skuffe ud og tog en seddel ud af denne skuffe. På denne seddel, der stod der 3 vigtige punkter, og disse punkter var ridderens dagsorden. Og det første punkt, det var at redde sin seng. Så han ristede alle de gamle lus og lopper væk, der var kommet i løbet af natten, så der kunne komme nogle nye næste nat. Så da han var færdig med det, så tog han sedlen frem igen og læste punkt nummer 2, som var at spise morgenmad. Sådan en dejlig havregrød med æbler på, og det var bare mega lækkert. Da han så var færdig med at spise sin elegante morgenmad, så tog han sedlen frem igen og læste sidste og 3. punkt, som var at redde en prinsesse. Så han fik altså ud på en færd for at finde en prinsesse, han kunne redde, ja. Da han så havde gået i noget tid, så kom han til en kæmpe stor spejlblank sø. Og nede på bunden af søen, der lå der ligesom noget og glimtede. Så ligesom guld eller sølv eller sådan. Det synes ridderen var rigtig dejligt. Så han dykkede ned efter det. Og det var en nøgle af det pureste guld. Fordi det havde man i middelalderen. Af en eller anden grund blev det også skaffet igen. Men så tog han nøglen med videre på sin færd for at finde en prinsesse. Så var det sådan, at nøglen den var så stor. Ja. Og så kom ridderen til 3 store porte. Kæmpe store. Meget, meget store porte. Så store, at I slet ikke ville kunne se dem, hvis I var på en hånd. Nej. Nej. Derfor så har vi zoomet
foldet lidt ud, og det vil sige, at nøglen bliver sådan her. Ja, meget lille. Lille bitte nøgle. Og portene bliver også mindre. Ja, selvfølgelig. Hey! 1, 2, 3. Det passer. Og så prøver ridderen nøglen i port nummer 1. Klik. Slam. Ja. Og herinde, der var lidt underligt. Fordi der var helt mørkt. Ja. Så ligesom hvis I tog jeres højre hånd, I må gerne gøre det, og tog den ned foran øjnene. Så mørkt var der. Så man slet ikke kan se noget, eller finde sin mor, eller noget som helst. Så ridderen, han tænkte sig lidt op. Og han tænkte, at han var klog, fordi det var han. Og han vidste, at i sådan her grotter, der var der altid installeret klaplys, så han klappede bare 2 gange. Og der kom lys. Men da dette lys kom, så kom der et stort, ulækker, edderkop. En benet edderkop. Og det var sådan, fordi at ridderen, han var ikke den første til at være her. Nej. Ja. Men ridderen er nu bare sådan lidt bange. Fordi det bliver man, når man ser sådan en stor ulækker edderkop. Så var det, han tænkte sig om. Og han tænkte, at hvis han nu slog edderkoppen ihjel, så ville den dø. Så det gjorde han. Og så døde den bare, fordi han slog den ihjel. Og under denne edderkop, der lørte man sanden endnu en nøgle. Nej. Ej, den her nøgle var mega stiv, den ville slet ikke stå selv. Og så begav de sig ud gennem port nummer 1, som stadig var lidt mindre end som så. Ja, det gør. Og nu er nøglen igen. Og han prøvede nøglen. Ud af port Nå nummer ja, han gik ud af port nummer 1. Og prøvede lige port nummer 2. Yes. Klik. Slam. Herinde, der var ikke mørkt. Der var heller ikke edderkopper. Der var beboelse. Og det er, mine damer og herrer, det er en nøgleknop. Og den der sin kæreste ej, den bliver nøgle på væven. Men det kilder så forfærdeligt, så den har behov for at gribe hele tiden. Næste denne nøgleknop ikke havde set andre i hele sit liv end sin nøgle og sin kære mor, så blev den så frygtelig bange. Men så dannede ridderen så et overblik. Jeg danner mig et overblik. Gik hen til knogen og sagde, Bah! da dette går så helt vildt hurtigt, at slet intet menneskeligt øje kan fange det, så har vi valgt at tage det i halvt tempo. Og han løber på nummer 2, som stadig var lidt mindre. Og igen min nøgle. Meget flot. ud af port nummer 2. Ud af port nummer 2. Yes. Den er helt Yes. den presser sammen over. Nøglen
til. 3 gange, det er jo et eventyr. Ja. Jeg dårner. Og så begav de sig hjem til ridderens flotte slot. Og da de kom til ridderens palads, så låste han op. Og prinsessen begyndte at drive ham rundt i et eget hus, fordi hun var blevet så stærke styrketræne. Men så fik ridderen styr på sin prinsesse. Gik hen til hjørnet, hvor der stod et skab med et meget snakkende menneske indeni. Ja, han åbnede det. Slum. Hvad var det her, ridderen? Ja, det her, det var faktisk et skab, hvor jeg gemte alle de prinsesser, som jeg har reddet gennem tidens løb. Så der stod de inde og hygger sig. Men faktisk så var det sådan, at det her, det var prinsesse nummer 100. Så der var jubilæum. Ja, selvfølgelig. Og så var det sådan, at hun tænkte sig, at vi skulle lave et ildshow. Det er flyvende trommer, kan I se. Ja. Men for vi kan begynde, har jeg brug for en lommedrage. Sådan en, de vokser på til deres røgpind. En drage, man har i lommen, som kan spy ild. Ja, man bruger den til mange forskellige ting. Ja, sådan røgpinden. Jeg tror, vi skal have en lighter. Lighter. Den er lighter på nymoderne sprog. Er det rigtigt, publikum? Hedder det en lighter? Men Så skal vi bruge sådan en. det var fordi, at dragen er uddøde. Ja. Der er ikke nogen, der har en lighter. Vi skal bruge en. Ja, kast! Ikke tyre! Tyre, vi taler. Mere lommedrager, mere ild! Det er brændte vand. Det er snart. Nej, hvad gør man med sådan en lommedrage? Det, man gør med sådan en her lommedrage, det er, at man holder den godt og varmt og lunt i lommen, sådan så den ikke bliver forkølet. Ja, og så tager man den op. Og så ryster man den. Ja. Så giver man den et ordentligt spark bag. Og måske lige et til. Yes. Og så skulle den gerne få hække. Ej, den er du passer godt på. Den er god. Ja. Men I skal love mig en ting, kære børn og barnlige sjæl. Det her må I aldrig gøre derhjemme. Nej. I skal gå over til naboen. Nemlig. De her nemlig forsikringer. Ja. Og jeg kan forsikre dig for, kære fru, når du får den her tilbage, så er den fyldt med gas. Ej, Christine. Den skal gas i den. Det skal nogle gange fyldes på sådan nogle små. Vi beklager for hendes klamhed.
I må gerne mærke. Nej. Jeg kan fortælle, at det er varmt. Hvad var det, tror? Vi har et godtroende publikum. Ja. Jeg er helt sikker på, at altså, det er ikke teater, det lover vi jer. Hvilket I tydeligvis ikke var. Nej. Roligt, mand. Shish og kebab. Og det, hvis jeg ikke tager meget fejl, er tyrkisk og betyder noget i retning af hakket og brændt kød. Og det er det, der sker med os. Og ja, hvis det her det går galt. Og så lad være med at gå galt, så vi skal prøve.
lidt koldt. Så må I meget gerne lægge en guldmønt, sølvmønt eller bronzemønt ned i denne finurlige lille taske. Det gør I bare. Ja. Hvis jeg skal lære jer børnetricks, så går jeg over til mor og far. Så tager I deres pung. Så tager I en guldmønt op. Tømmer pungen ned i den her krukke. Og så lægger I guldmønt tilbage. Og så er den klar. Og hvis nu nogen fra publikum kunne tænke sig at komme op og prøve noget af det, vi lige har lavet, så er I velkomne. Og vi lover til forældrene, der er ikke noget ilt. Er der nogen, der prøver at lave en akrobatik?